Hej, jeg hedder Hauge. Jeg går på Frederiksberg Gymnasium, og jeg har valgt studieretningen engelsk, mediefag og musik. Jeg valgte Frederiksberg Gymnasium, fordi det er rigtig nemt for mig at komme til. Det ligger jo lige ved metroen, så der er gode transportmuligheder, både sådan den ene og den anden vej. Så det var egentlig derfor, jeg valgte det. Første dag, det er en rigtig dejlig klasse. Der er plads til alle, og der er også lige kommet nogle nye ind, og dem synes jeg, vi har taget godt imod, og vi har et godt sådan, sammenhold i klassen. Vi var i sommerperioden, så satte vi os hele tiden ned i Frederiksberg Have og drak øl og efter skole, så det var rigtig hyggeligt. I musik, der sidder vi ofte bare hernede i lokalet, og vi har masser af samspil. Mediefag, det er en af de sjove fag. Det er, vi filmer rigtig meget og laver selv film. Engelske gymnasier, det minder på mange områder sådan om dansk, fordi at, det går meget ud på sådan at analysere tekster og forstå tekster. Ligesom i dansk, og det er sådan, man kan godt mærke, det er lidt et højere niveau end folkeskolen, men det er stadig det er sådan lidt mere spændende nu. Der er mange gode værdier på Frederiksberg Gymnasium. Blandt andet så, altså der er plads til alle, og man føler sig velkommen, når man starter her. Og ja, det er i hvert fald rigtig fedt, fordi det socialt har vi det rigtig godt sammen. Ja, festerne, de er rigtig sjove. Vi havde den her introfest, hvor vi rigtig lærte hinanden at kende. Ikke kun under sådan på skolen og på gangene måske, men så lidt mere under festlige omstændigheder. Og det var sjovt at møde hinanden under en god fest. Hvis du er i tvivl om, hvilket gymnasium du skal vælge, så er det helt klart Frederiksberg Gymnasium, fordi det er fandme sjovt. Og det er nemt at komme til, og vi hygger os rigtig meget, men stadig, altså vi lærer jo stadig en masse, det skal du lige huske.